Det der mærke i bordet, det er den der brosten, der røg igennem. Så hvis der havde siddet en der, så kunne det have gået grueligt galt. Han kom ind og spurgte, hvem der ejede det, og så siger det gør jeg. Og så ville han gerne tale med mig. Jamen, når jeg lå i deres distrikt, så skulle jeg betale nogle penge. Ej, sagde det skal jeg ikke. Jo, ligesom alle andre bander havde deres distrikt, så havde de også deres. Og jeg boede i deres distrikt. Jamen, det vil jeg ikke, sagde jeg overhovedet ikke. Det kan ikke være tale om. Og så siger han så til mig, nu er du advaret. Så siger han, du står mig og tror mig lige oppe i mit åbne ansigt, det vil jeg ikke finde mig i. Og så gik han. Og så ringer jeg selvfølgelig til politiet med det samme. Og får fat i en, der hedder Kim Christensen, og så siger han til mig, Jane, du skal ikke være bange, for der sker ikke noget. Når du er så afvist og kontant, så siger han, så kommer det ikke. Tirsdag aften, den der 10:12, der skete det, og jeg bor lige ved siden af, så jeg kunne høre det der brag. Og der var brosten og sten lå der herinde. Og glas går over det hele. Det er 3 store ruder, der smadrer, termoruder, der smadrer. Ikke? Altså, det er meget. Så er der jo glas overalt. Heldigvis er der ikke nogen, der kommer til skade. Hvorfor solgte du det ikke sidste år, Jane, som du havde tænkt på? Hvorfor gjorde du ikke sådan, og hvorfor gjorde du ikke sådan? Jeg vil ikke betale, og jeg vil ikke sælge det. Så bliver du nødt til at kæmpe, og skal du kæmpe, så må du kæmpe hele vejen igennem. Og jeg tænkte også på, det er en risiko, jeg gør ved at gøre det her. Det er jo, at de ved, hvor jeg bor, de kender min bil, og de kender mig, altså de kender det hele, ikke? Og det er jo ikke verdens bedste drenge, man leger med her. Jeg leger nok med noget, med ilden, meget. Så jeg håber ikke, det sker noget, men jeg er sgu ikke sikker. De bruger nogle lidt grimme metoder, ikke? Eller har man hørt i hvert fald. Så om det er så det sidste, du skal gøre her i dit liv, så må du kæmpe for det her, fordi det kan ikke være rigtigt, at nogen de skal terrorisere nogle andre mennesker. For det er rigtig grimt. Det er et psykisk pres. Virkelig psykisk pres. Du ved ikke, altså jeg kan gå rundt om hjørnet, jeg kan blive kørt ned, jeg kan blive slået ned, der kan ske mange ting, ikke? Jeg har aldrig været bange. Jeg har gået her også om natten jo. Måske ikke helt ædru altid, men jeg har aldrig været bange for at gå her. Men nu kigger jeg mig sådan lige over skulderen, når jeg går igennem. Det kan jeg da godt sige. Det har jeg aldrig gjort før. Altså her rundt omkring, der bakkede folk mig allerede op om onsdagen der, da de hørte det der, og jeg var truet og sådan noget. Så sagde de jo til mig, at du skal ikke være bange, vi skal nok stå bag dig alle sammen. Vi skal have det godt igen, og så er det det.